Ja. Kom ikke. Må ikke sige så meget. Ja, for det der gasplus, vi lavede sidste gang, der havde vi en portion, hvor vi havde taget så meget her. 400 gram. Så Okay. det var altså bare, ja, det var meget godt, at han havde briller på. Ja. Nå ja, Emil. Kan jeg prøve at tage nu? Jamen det ved jeg ikke. Det skal helst være smeltet sådan, så godt sammen som overhovedet muligt også. Sådan en fornuftig blanding, men det er en balance mellem de to ting. Enten og hele. Mm. Ja. Man bliver lidt tør. Skal vi ikke lave nogle brune kartofler? Ved du hvad, det bliver sådan her. Er det sådan? Det var da lige før, vi kunne gøre det. Brune kartofler! Jeg klapper heller ikke. Kartofler skal der til, som vi siger. Ja. Rune, skal jeg prøve nu? Ikke har rigtig Ja, så prøver Den er brun. så prøver du at... Vi elsker vores kemi. Det var for videoens skyld. Det kom med. Du er meget dygtig, Emil. Okay. Okay, gult snask, det er ja. Eller ikke så... Ja, men for langt til næste gang. Det ligner banæssovs, gør det ikke?